Med kun et enkelt point i to kampe og den mistede førsteplads har det været en svag start på foråret. Og FC København får altså endnu en chance på frispark. Det kan blive både Linderoth og Bergdølmor også for den her position, men den her gang bliver det altså Linderoth, og det er en kombination. De ligger op til her FC København. De fleste havde forventet et direkte skud. Silberbauer, der kæmper sig godt fri, og glimrende aflevering fra Silberbauer. Godt hug med Hutchinson, når det ikke redder over endnu. Men til København hjørnespark, men vel ind i kampens bedste chance. Og der kommer Jim Nielsen i problemer. Og det er forhånd, så til gengæld kæmper sig tilbage med en parade inde på stregen, Jim Nielsen. Og i tredje omgang får han også to hænder om bolden. Gør der nogen FCK'er først på det her hjørnespark fra Lars Jakobsen, og der bliver reddet på stregen. Og i anden omgang er det store, brede Hangeland, der ikke rigtig kan komme til, men får i stedet for en flyvetur. Drop bold igen op i boksen. En af dem, der er svære at komme af med, fordi den kommer med så lidt fart. De kan ikke få den hættet væk, OB'erne. Virkelig klumspil her. Det her kommer den så. Jimmy Nielsen med en super parade inde på stregen. Kæmpe mulighed. Lidt svært at se, hvem der egentlig fik afsluttet. Men i hvert fald en af de største FC København har haft indtil videre. William Kvist og Lars Jakobsen bag sig. Så er der tre mand inde i boksen. Det er lidt for lidt på nuværende tidspunkt for FC København. Alvaro, og der kommer Linderoth. Og der er scoringen i det absolut sidste minut. Ståle Solbakken helt inde på banen. Og stå, og her kommer han så ud på den anden side af linjen igen. Peter Nielsen, og de er alle sammen jubler og jubler. Og herover er målskytten Tobias Linderoth. Vi er et minut inde i tillægstiden, da målet her falder. Det er altså i de absolut døende sekunder, at FC København henter sæsonens